Lille indjæring on the street. Det er Montefar her. Jeg er med i næste afsnit. Like the dog sound. Nej, så gør vi bare sådan her. For helvede. I det største sted, når vi skal ud og røve. Tralalalala. Papstefar og lille indjæring on the street. Hullalalala. Vi er på vejen igen. Vi skal ud og sige hej igen. Lalalala. Værlighed med en G og et for. De siger begge to big big. Vi har det, Jan. Jeg kan prutte. Og så er jeg kun.